Hol. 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 Inviter. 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 Bruger defineret. Bruger defineret. Bruger defineret. Bruger defineret. Skov. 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 Flyvning. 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 Sæde. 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 Kaptajn. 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 Forsinke. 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 Færdsætte. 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 Tårn. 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 Holde. Holde. Inviter. Inviter. Bruger defineret. Bruger defineret. Skov. Skov. Flyvning. Flyvning. Sæde. Sæde. Kaptajn. Kaptajn. Forsinke. Forsinke. Færdsætte. Færdsætte. Tårn. Tårn. Langt. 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 Afgå. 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 Var. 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 Ønske. Ønske. Ønske.
Ønske. Port. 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 I udlandet. I udlandet. I udlandet. I udlandet. Fly. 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 Bestyrelse. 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 Bundet. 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 Krydret. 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 Langt. Langt. Afgår. Afgår. Vare. Vare. Ønske. Ønske. Port. Port. I udlandet. I udlandet. Fly. Fly. Bestyrelse. Bestyrelse. Bundet. Bundet. Krydret. Krydret. Udlænding. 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 Frihed. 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 Afstand. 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 Bygger. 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 Trykke. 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 Ingen steder. Ingen steder. Ingen steder. Ingen steder. Gemme. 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 Beholder. Beholder.
beholder, beholder, bælt, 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 bælt. Affald, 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 affald. Udlænding, udlænding. Frihed, frihed. Afstand, afstand. Bygger, bygger. Trykke, trykke. Ingen steder, ingen steder. Gemme, gemme. Beholder, beholder. Bælt, bælt. Affald, affald. Genbrug, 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 genbrug. Udtryk, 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 udtryk. Badeværelse, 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 badeværelse. Låne, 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 låne. Leder, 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 leder. I stedet, i stedet, i stedet, i stedet. Procent, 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 procent. Børste, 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 børste. Heller, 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 heller. Jord, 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 jord. Genbrug, genbrug. Udtryk, udtryk. Badeværelse,
badeværelse, låne, låne, leder, leder, i stedet, i stedet. Procent. Procent. Børste. Børste. Hælder. Hælder. I jord. I jord. Østlig, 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 behagelig, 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 behagelig. Flyselskab, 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 indvej, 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 indvej. På grund, på grund, på grund, på grund, hanen, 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 hanen. Forventer, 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 kæmpe stor, kæmpe stor, kæmpe stor, kæmpe stor. Imponerende, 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 imponerende. Kyst, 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 kyst. Østlig, østlig, behagelig, behagelig, flyselskab, flyselskab, indvej, indvej. På grund, på grund, hanen, hanen, forventer, forventer, kæmpe stor, kæmpe stor. Imponerende, imponerende, kyst, kyst,
Ingen af dem. Ingen af dem. Ingen af dem. Ingen af dem. Græs. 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 Får. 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 Kalender. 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 Hotel. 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 Gud. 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 Undre mig. Undre mig. Undre mig. Undre mig. Fejl. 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 Venskab. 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 Gave. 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 Ingen af dem. Ingen af dem. Græs. Græs. Får. Får. Kalender. Kalender. Hotel. Hotel. Gud. Gud. Undre mig. Undre mig. Fejl. Fejl. Venskab. Venskab. Gave. Gave. Indsats. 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 Ærlighed. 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 Skat. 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 Problemer. Problemer. Problemer.
Problemer. Ærlig. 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 Blæse. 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 Banke. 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 Sjæl. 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 Ked. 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 Tilgive. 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 Indsats. Indsats. Ærlighed. Ærlighed. Skat. Skat. Problemer. Problemer. Ærlig. Ærlig. Blæse. Blæse. Banke. Banke. Sjæl. Sjæl. Ked. Ked. Tilgive. Tilgive. Hjerte. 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 Stof. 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 Utrolig. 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 Areal. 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 Øde. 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 Resultat. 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 Fylde. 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 Stilhed. Stilhed.
Stilhed. Stilhed. Dal. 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 Sprog. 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 Hjerte. Hjerte. Stof. Stof. Utrolig. Utrolig. Areal. Areal. Øde. Øde. Resultat. Resultat. Fylde. Fylde. Stilhed. Stilhed. Dal. Dal. Sprog. Sprog. Måler. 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 Græsse. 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 Formodet. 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 Smuk. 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 Frugtbar. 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 Derfor. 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 Ferie. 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 Organisation. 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 Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Hel. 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 Måler. Måler. Græsse. Græsse. Formodet.
Formodet. Smuk. Smuk. Frugtbar. Frugtbar. Derfor. Derfor. Ferie. Ferie. Organisation. Organisation. Gør ondt. Gør ondt. Hel. Hel. Hoppe. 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 Tælle. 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 Krukke. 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 Forhindre. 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 Fast. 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 Spejl. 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 To. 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 Halt. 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 Krig. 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 Kvarter. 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 Hoppe. Hoppe. Tælle. Tælle. Krukke. Krukke. Forhindre. Forhindre. Fast. Fast. Spejl. Spejl. To. To. Halt. Halt. Krig. Krig. Kvarter. Kvarter.
Ende. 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 Behandle. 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 Tro på. Tro på. Tro på. Tro på. Spøgelse. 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 Høst. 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 Fejre. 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 Siden. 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 Stig. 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 Traditionel. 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 Vækst. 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 Ende. Ende. Behandle. Behandle. Tro på. Tro på. Spøgelse. Spøgelse. Høst. Høst. Fejre. Fejre. Siden. Siden. Stig. Stig. Traditionel. Traditionel. Vækst. Vækst. Bed. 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 Vestlig. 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 Begynde. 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 Oversvømmelse. Oversvømmelse. Oversvømmelse.
Oversvømmelse. Katastrofe. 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 Jordskælv. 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 Vind. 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 Klippe. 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 Stadig. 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 Aske. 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 Bede. Bede. Vestlig. Vestlig. Begynde. Begynde. Oversvømmelse. Oversvømmelse. Katastrofe. Katastrofe. Jordskælv. Jordskælv. Vind. Vind. Klippe. Klippe. Stadig. Stadig. Aske. Aske. Ødelægge. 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 Bryde ud. Bryde ud. Bryde ud. Bryde ud. Aftensmad. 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 In. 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 Begrav. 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 Onten. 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 Batteri. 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 Velgørenhed. Velgørenhed.
Velgørenhed. Velgørenhed. Uhyre. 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 Komplet. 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 Ødelægge. Ødelægge. Bryde ud. Bryde ud. Aftensmad. Aftensmad. In. In. Begrav. Begrav. Onten. Onten. Batteri. Batteri. Velgørenhed. Velgørenhed. Uhyre. Uhyre. Komplet. Komplet. Fremtid. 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 Træt. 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 Køer. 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 Følelse. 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 Hastighed. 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 Skubbe. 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 Kontroller. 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 Koste. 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 Vinge. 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 Betale. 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 Fremtid. Fremtid. Træt. Træt. Køer.
køer, følelse, følelse, hastighed, hastighed, skubbe, skubbe, kontroller, kontroller, koste, koste, vinge, vinge, betale, betale, århundrede, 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 handling, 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 ægte, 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 verden, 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 bid, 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 blæve, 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 blandt, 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 gammel, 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 maskine, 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 mål, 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 århundrede, århundrede, handling, handling, ægte, ægte, verden, verden, bid, bid, blæve, blæve, blandt, blandt, gammel, gammel, maskine, maskine, mål, mål,
Mysterium. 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 Engel. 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 Grav. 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 Værktøj. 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 Værdifuld. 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 Mursten. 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 Kejser. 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 Trafik. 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 Pænevinden. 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 Jet. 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 Mysterium. Mysterium. Engel. Engel. Grav. Grav. Værktøj. Værktøj. Værdifuld. Værdifuld. Mursten. Mursten. Kejser. Kejser. Trafik. Trafik. Pænevinden. Pænevinden. Jet. Jet. Imod. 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 Pyramide. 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 Yder. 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 Lufthavn. Lufthavn. Lufthavn.
Lufthavn. Bane. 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 Alvor. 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 Hilse. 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 Øje. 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 Endnu. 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 Dyrt. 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 Imod. Imod. Pyramide. Pyramide. Yder. Yder. Lufthavn. Lufthavn. Bane. Bane. Alvor. Alvor. Hilse. Hilse. Øje. Øje. Endnu. Endnu. Dyrt. Dyrt. Svigte. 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 Kultur. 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 Lignende. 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 Ensom. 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 Stjæle. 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 Kylling. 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 Perfekt. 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 Realisere. Realisere.
Realisere. Realisere. Enten. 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 Selvom. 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 Svigte. Svigte. Kultur. Kultur. Lignende. Lignende. Ensom. Ensom. Stjæle. Stjæle. Kylling. Kylling. Perfekt. Perfekt. Realisere. Realisere. Enten. Enten. Selvom. Selvom. Træner. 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 Retning. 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 Pol. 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 Strøm. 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 Rut. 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 Serie. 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 Tabe. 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 Antyder. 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 Lystig. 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 Diamant. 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 Træner. Træner. Retning. Retning. Pol.
Pol. Strøm. Strøm. Rut. Rut. Serie. Serie. Tabe. Tabe. Antyder. Antyder. Lystig. Lystig. Diamant. Diamant. Selvom. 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 Topmøde. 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 Tromme. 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 Virkelig. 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 Genforening. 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 Adskille. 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 Forskel. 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 Handicappet. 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 Instruktør. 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 Erobre. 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 Selvom. Selvom. Topmøde. Topmøde. Tromme. Tromme. Virkelig. Virkelig. Genforening. Genforening. Adskille. Adskille. Forskel. Forskel. Handicappet. Handicappet. Instruktør. Instruktør. Erobre. Erobre.
Bambus. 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 Elskede. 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 Grim. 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 Hest. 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 Teknologi. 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 Langsom. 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 Dygtig. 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 Bred. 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 Telefon. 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 Hjerne. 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 Bambus. Bambus. Elskede. Elskede. Grim. Grim. Hest. Hest. Teknologi. Teknologi. Langsom. Langsom. Dygtig. Dygtig. Bred. Bred. Telefon. Telefon. Hjerne. Hjerne. Kort. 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 Udveksle. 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 Næsten. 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 At føre. At føre. At føre.
At føre. Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Musiker. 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 Udfører. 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 Nægte. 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 Omsorg. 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 Uafhængighed. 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 Kort. Kort. Udveksle. Udveksle. Næsten. Næsten. At føre. At føre. Giv lov til. Giv lov til. Musiker. Musiker. Udfører. Udfører. Nægte. Nægte. Omsorg. Omsorg. Uafhængighed. Uafhængighed. Blive. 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 Konkurrence. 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 Fællesskab. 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 Stemme. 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 Kor. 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 Skamme sig. Skamme sig. Skamme sig. Skamme sig. Menneskemængde. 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 Jurist. Jurist.
Jurist. Jurist. Tung. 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 Meddelelse. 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 Blive. Blive. Konkurrence. Konkurrence. Fællesskab. Fællesskab. Stemme. Stemme. Kor. Kor. Skamme sig. Skamme sig. Menneskemængde. Menneskemængde. Jurist. Jurist. Tung. Tung. Meddelelse. Meddelelse. Internetside. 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 Tegneserie. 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 Transportabel. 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 Trivielt. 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 Mil. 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 Kost. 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 Fremragende. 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 Teater. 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 Forsvinde. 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 Døm. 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 Internetside. Internetside. Tegneserie. Tegneserie. Transportabel.
transportabel, trivielt, trivielt, mil, mil, kost, kost. Fremragende. Fremragende. Teater. Teater. Forsvinde. Forsvinde. Dømme. Dømme. Mailing. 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 Kontor. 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 Få. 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 Postkort. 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 Erfaring. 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 Snavset. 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 Udsigt. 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 Brun. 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 Mens. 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 Blyant. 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 Mailing. Mailing. Kontor. Kontor. Få. Få. Postkort. Postkort. Erfaring. Erfaring. Snavset. Snavset. Udsigt. Udsigt. Brun. Brun. Mens. Mens. Blyant. Blyant.
Bevægelse. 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 Fiktion. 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 Fed. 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 Kuvert. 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 Vælge. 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 Magasin. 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 Cyklus. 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 Bibliotek. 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 Stige. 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 Årsag. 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 Bevægelse. Bevægelse. Fiktion. Fiktion. Fed. Fed. Kuvert. Kuvert. Vælge. Vælge. Magasin. Magasin. Cyklus. Cyklus. Bibliotek. Bibliotek. Stige. Stige. Årsag. Årsag. Sky. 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 Nuværende. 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 Syd. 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 Tale. Tale. Tale.
tale, hyle, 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 objekt, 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 klassisk, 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 studie, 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 aftale, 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 vrøvl, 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 sky, sky, nuværende, nuværende, syd, syd, tale, tale, hyle, hyle, objekt, objekt, klassisk, klassisk, studie, studie, aftale, aftale, vrøvl, vrøvl, særlig, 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 gennemsnit, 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 temperatur, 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 forurene, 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 rapport, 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 is, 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 smelte, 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 hurtig, hurtig,
Purdi. Purdi. Rein. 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 Under. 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 Særlig. Særlig. Gennemsnit. Gennemsnit. Temperatur. Temperatur. Forurene. Forurene. Rapport. Rapport. Is. Is. Smelte. Smelte. Purdi. Purdi. Regn. Regn. Under. Under. Brænde. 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 Klima. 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 Effekt. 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 Niveau. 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 Fremstil. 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 Lav. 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 Svært. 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 Henad. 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 Tegnebog. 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 Strejke. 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 Brænde. Brænde. Klima. Klima. Effekt.
Effekt. Niveau. Niveau. Fremstil. Fremstil. Lav. Lav. Svært. Svært. Henad. Henad. Tegnebog. Tegnebog. Strække. Strække. Beslutte. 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 Rut. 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 Båd. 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 Hav. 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 I søvn. I søvn. I søvn. I søvn. Tre. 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 Håndvask. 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 Dykke. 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 Søl. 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 Beslutte. Beslutte. Rut. Rut. Båd. Båd. Hav. Hav. I søvn. I søvn. På. På. Tre. Tre. Håndvask. Håndvask. Dykke. Dykke. Søl. Søl.
glas, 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 energi, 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 ventilator, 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 kilde, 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 fi, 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 fortælling, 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 ejer, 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 held, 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 held. Or, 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 række, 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 række. Glas, glas, energi, energi, ventilator, ventilator, kilde, kilde, fi, fi, fortælling, fortælling, ejer, ejer, held, held. Og, og, række, række, misundelse, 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 misundelse. Nord, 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 grå, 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 grå. Kontanter, kontanter, kontanter,
kontanter, lænke, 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 ulykke, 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 vend tilbage, vend tilbage, vend tilbage, vend tilbage, snyde, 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 ret, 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 sind, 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 misundelse, misundelse, nord, nord, grå, grå, kontanter, kontanter, lænke, lænke, ulykke, ulykke, vend tilbage, vend tilbage, snyde, snyde, ret, ret, sind, sind, opdag, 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 forklare, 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 videnskabelig, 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 eksperiment, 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 formål, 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 et eller andet sted, et eller andet sted, et eller andet sted, et eller andet sted, svane, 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 våd, våd,
Våd. Våd. Tyv. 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 Dommer. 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 Opdag. Opdag. Forklare. Forklare. Videnskabelig. Videnskabelig. Eksperiment. Eksperiment. Formål. Formål. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Svane. Svane. Våd. Våd. Tyv. Tyv. Dommer. Dommer. Medlidenhed. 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 Bage. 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 Frisk. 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 Bliv ved. Bliv ved. Bliv ved. Bliv ved. Pludselig. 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 Træk vejret. Træk vejret. Træk vejret. Træk vejret. Rådgive. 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 Klog. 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 Mønt. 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 Klassekammerat. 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 Medlidenhed. Medlidenhed. Bage. Bage. Frisk.
frisk. Blive ved. Blive ved. Pludselig. Pludselig. Træk vejret. Træk vejret. Rådgive. Rådgive. Klog. Klog. Mønt. Mønt. Klassekammerat. Klassekammerat. HR. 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 Kænguru. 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 Allerede. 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 Kapital. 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 Tag. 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 Grådig. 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 Til. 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 Nogensinde. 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 Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Middagang. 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 HR. HR. Kænguru. Kænguru. Allerede. Allerede. Kapital. Kapital. Tag. Tag. Grådig. Grådig. Til. Til. Nogensinde. Nogensinde. Stå på ski. Stå på ski. Middagang. Middagang.
Medlem. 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 Bageri. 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 Visdom. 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 Berolig. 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 Nervøs. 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 Væk. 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 Lyset. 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 Synes. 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 Fængsel. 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 Sats. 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 Medlem. Medlem. Bageri. Bageri. Visdom. Visdom. Berolig. Berolig. Nervøs. Nervøs. Væk. Væk. Lyset. Lyset. Synes. Synes. Fængsel. Fængsel. Sats. Sats. Kryds. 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 Faktum. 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 Sætter pris på. Sætter pris på. Sætter pris på. Sætter pris på.
Kanon. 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 General. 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 Mening. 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 Hurtigt. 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 Sikkert. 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 Lue. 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 Kryds. Kryds. Faktum. Faktum. Sætter pris på. Sætter pris på. Kanon. Kanon. General. General. Mening. Mening. Hurtigt. Hurtigt. Sikkert. Sikkert. Lue. Lue. Borgmester. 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 Klokke. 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 Kvaksalver. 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 Fuck hele. Fuck hele. Fuck hele. Fuck hele. Vinde. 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 Udover. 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 Gardin. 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 Fodbold. Fodbold. Fodbold.
Fodbold. Ligge. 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 Elling. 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 Borgmester. Borgmester. Klokke. Klokke. Kvaksalver. Kvaksalver. Forkæle. Forkæle. Vinde. Vinde. Udover. Udover. Gardin. Gardin. Fodbold. Fodbold. Ligge. Ligge. Elling. Elling. Hjelm. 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 Beskyt. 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 Tapet. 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 Lyserød. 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 Når som helst. Når som helst. Når som helst. Når som helst. Påvirke. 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 Løfte op. Løfte op. Løfte op. Løfte op. Arbejdsplads. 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 Håndskrift. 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 Umulig. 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 Hjelm. Hjelm. Beskyt. Beskyt. Tapet. Tapet.
lyserød, lyserød, når som helst, når som helst, påvirke, påvirke, løfte op, løfte op, arbejdsplads, arbejdsplads, håndskrift, håndskrift, umulig, umulig,